apropos fuckboy. Kom med. Fredag, der skulle jeg være i byen, og jeg var til forfest, og jeg lærte på story, at jeg stod og havde lidt sjov med et barn. Ja, det er sådan, vi havde det sgu ret sjovt, og det endte jeg med at bruge min forfest på, så jeg stod og drak vodka shots, og så stod jeg her samtidig. Så var sådan... Man drak lidt med barnet. Meget god kombination, ikke? Men der var... Jeg kendte to i rummet, og de havde inviteret 6-7 andre. Og en af dem... ja, der var selvfølgelig nogle andre drenge også. En af drengene, da vi på vej ned i byen, så siger han til mig sådan... Tirsen, jeg var sådan totalt overrasket, jeg blev bare sådan helt glad ind i, da jeg så, du larmede det lille barn, fordi da du kom ind ad døren, det første jeg tænkte, det var bare, fuck ham, der han er en klam fuckboy. Fuck, hvor er det sjovt. Jeg havde ikke sagt et ord. Jeg kom ind og gjorde sådan her, hej, og jeg sagde, jeg hedder Tia, og så satte jeg mig ned, og så var han bare sådan, og du åbnede bare op for en helt ny verden for mig. Så sådan, det er ikke første gang, jeg hører det, desværre. Nej, sådan, jeg har virkelig begyndt at høre det ofte her på det seneste, og jeg bare sådan, please give mig en chance for at åbne min kæft. Ja, det er også virkelig trist, Altså sådan, han sagde sådan, jeg tror virkelig, du bare var sådan... Kæmpe taber. Sådan. Ja, jamen, nå, præcis. Ja. Han så mig virkelig som sådan, en der bare ejer verden, fuckboy-agtig, sådan kom ind i rummet der. Og så sagde jeg bare, nej, så stod der, og du virker bare så rar, og det er flink, og du virker mega cool, når jeg snakker med dig. Jamen tak. Tak for det. Du skulle bare sagt, jeg havde den opfattelse, at du var en kæmpe klovn. Det var du også. Fuck dig. Jeg var sådan, det er bare vildt sådan noget der, at det var sådan noget, der for eksempel skulle til, for at han så mig på en anden måde. Ja. Gider du skulle have gjort for, at... Prøv at se, hvis du ikke har gjort det. Prøv at se, hvis du bare sidder og har haft en fest. Og så havde han jo bare sagt, deltaget, sagt en joke. Ja. Fucking taber. Det værste var, jeg kom legit ind, og jeg var jo egentlig bare stille, fordi der var fodbold, og de alle sammen, de havde jo snakket og vibet, inden jeg var den sidste, der kom. Mm. Så sådan, jeg var bare lidt mere sådan baggrundagtig. Jeg tænkte så meget over, det var derfor, jeg begyndte at lege med det her barn. Jeg var sådan... Hvor fanden var der et lille barn til en forfest egentlig? Det var hjemme hos en jo. Så han hoppede bare lidt rundt. Jeg tænkte bare sådan, at vi hiver sgu da lige. Vi hiver sgu lige Kevin med, mand. Yeah. Lille Kevin på 10 år. Jeg synes bare, det er vildt sådan noget, at folk judger en så hurtigt. Men det var instant, da jeg gik ind i rummet, så var det bare. Det er også det, der man siger med, at det er vildt, så snart du kigger på en person, du har allerede judget. Altså ind i hovedet, selvom du ikke måske ved det, og ikke vil sige det højt, så ind i hovedet, så har du allerede bare den der forestilling. Ja. Og ja, det er trist, når man så netop, at der skal sådan en episode til at se det, altså, hvor det sådan lidt. Kunne man ikke bare have været åben fra start af, og tænkte, måske er han sød. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke snakket med ham endnu. Det kan være. Ja, det, jeg ved det ikke. Ja, det synes jeg er ærgerligt. Men problemet er også, at jeg sidder her og siger, det er ærgerligt, men jeg ved, jeg er totalt skyldig i det selv. Jeg gør det selv. Jamen, jeg gør det også.